Kig lige på mig. Zero. Zero. Brother. Simpelthen. You are brother. Sgu da ikke din bror. Brother. Hvornår er jeg lige blevet din bror? Hvad? Brother. Jeg låser dig i boller. Oh my balls. My balls. Jonas, vi skal snart finde noget mad. Halleluja. Genius. Genius. Er der en sang om det? Nej, Genius. Genius. det tror jeg ikke. Jeg har ikke hørt alle sange i verden nu. Tror jeg. Har du sat fakler herinde? God dreng. Sidste gang, der kan gå med en pige. Ja, god pige. Se os lige igen. Genius. Genius. Nej, så meget for en pointe. Sand! Sand! Prøv lige vent med at hugge det. Vent med at hugge det hele, okay? Når jeg siger nu, må du. Se her! Hvorfor gjorde du det? Det var hvad? Ja, du spiste en mælkesnit. Du skal ikke høre på, om han lige var en god. Nå, jeg har ikke spist mælkesnit. Hvorfor var den så derinde? Fordi du er retarderet, Jonas. Jeg har ikke spist den derinde. Er der mælkesnit derinde? Nej, det har det været. Der er ikke noget i køleskabet. Det er ikke noget. Jeg har ikke spist. Må jeg hugge den nu? Nej. Jeg var lige død. Døde du? Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Hey! Hej, Christina. Sig hej. Hej. Vi er på YouTube! Okay. Ninja. Hug det nu bare, Jonas. Hvad? Hug det nu bare. Vil du sige han der? Bare hug det. Ja. Hug det. Sorry. Hug dig. Jeg er også et menneske. Jonas! Hvad siger du, bror? Jeg slår med mit æble! Ja. Menneskeagtigt, hva'? Mega. Gå væk! Oscar! Au! Oscar! Du slog mig 2 gange. Spiller I mod hinanden, eller? Nej. Ah! Du ved, man ikke kan, Jonas. Hvad skal du så klare? Dø. Du er nødt til at dø. Sorry. Nå. Du må ikke komme tilbage. Så nu må du. Det er nok sikkert lidt tid. Det smells like... TB nu bare. Hvordan kom du derop? Ja, jeg har jo sendt TB. Prøv at gøre det igen. Igen. Du skal jo ikke hoppe, vel? Det kan jeg ikke. Igen. Stop med op. Stop. Oh my god. Det var sus. Det var sus. YouTube, det minder mig om. Hvad? Join den der server. Jeg har det hele lige her. Den der. Godt. Så lige smad. Bitch. Jeg siger lige bitch. Du er en bitch. Du er en bitch, Jonas. En bitch. En bitch. Bitch. And it smells like you.
Video's. Wat kan het? Ah, fuck. Come on. Come on, fuck. Hey. Wat is dat? Wie is het? Wie is muchachos? We zijn